Mis har det med, at den gerne vil ligge i solen, og så har vi opfundet dem her til solbrillerne, og dem er den vældig glad for. Mis, du skal have jo have dem på. Hvorfor skubber du dem væk fra dig? Tag dem så. Du skal have dem på, Mis. Jeg tager dem lige. Det er så en værre kat, vi har, der ikke gider at solbriller på. Så, de skal altså sidde her, Mis. På dine øjne, så det ikke... Mis kan altså ikke så godt de sko solbriller, men... Det er nyttigt for dem, så...